kort tid, men Nej. nej. Hvad vej skal vi løbe? Fuck er det. Grænsen er der. Ja, vi skal løbe den her vej. Skal den her vej? What? Ja, vi skal men den her vej. hvis du smadrer Dead Bush, så får du penge. Okay. Eller burde man i hvert fald. Ja, det er ikke altid så overvejet. Smadre en kaktus. Jo, jeg får pinde, men jeg kan ikke bruge det til noget lige nu. Det er ikke fair. Jeg vil godt have lov til at brokke mig. Det kan være, at vi er heldige at finde en Desert Temple eller en Village. Det kunne være fedt. Der er en kanin! Vi kan få mad! Der er vand. Herover. Der er village. Sådan. Og Desert Temple. Sugarcane. Kæft, mand. Men det var måske meget godt, det her lige. Du skal ikke rende derned. Pas på med at rende derned. Har du prøvet Desert Temple før? Ja, du går herind, og så falder du ikke ned. Du skal ikke derned, der står et skelet. Nej, men vi kan også tage en anden vej, men det kræver lige, at vi får lavet nogle pinde og skov. Problemet er lige nu, at der er ikke noget... mangler træer. Er du gået den? Er der et skelet derinde, eller hvad? Ja, når du går ind i midten og kigger... Du skal ikke gå ned. Ja, men... Så der er et skelet herinde? Ja. Så vi skal ikke den vej. Så vi er måske ikke så meget glade det her Desert Temple alligevel, eller hvad? Jo, men jeg tænker at prøve at grave under. Ja, jeg tør sgu ikke det her. Jeg er bange. Problemet er lige nu faktisk, at allerede nu, der er vi ved at dø af sult. Der er et by herovre, Kevin. Kommer du lige op? Ja, men jeg skulle lige skynde mig væk, fordi jeg kunne høre, at han kom tættere på. Jamen, det er ordentligt. Men hvis du kommer herop til mig, jeg er heroppe. Yes. Kom. Der er et by herovre. Nå, der. Ja. Så det er ikke helt skidt sted. Jeg kan ikke løbe mere. Nej, jeg skynder mig over og hente noget mad, så kommer jeg tilbage med det. Og der er også, ja, så kommer der bevoksning herhen, der kommer træer og sten og sådan nogle ting. Ja. Så det er fint. Hej villager. Hvis du har et gulerod eller kartoffel eller andet. Ja, en rød bede. Det kan du ikke spise. Var det ikke det? Mener jeg ikke. Jo. Vi får ikke så meget ud af den, men det er bedre end ingenting. Man kan spise den. Ja. Gulerødder her. Ja, der er også, vi må tage noget af det korn, der er. Der er masser af korn lige her. Jeg har 20 gulerødder nu. Og der er kartofler her. Men gulerødderne vil jeg altså hellere have, de lettere at have med at gøre. Hej villager. Rotten flesh og guld. Ja, det ved jeg ikke. Jeg siger lige, om der er nogen, der er værd at trade med. Det kan være, at vi er heldige. Ja. Der er bøger! Yes. Så skal vi engang koncentrere os om at samle sugarcanes. Fedt. Og der er også et crafting table herinde, så vi laver lige noget brød. Det værste er, at der er ikke noget... hvad hedder den? Noget hvad? Nu! Kæft, bliver han sur ham der. Hvad vil du gerne have, Kevin? En smith. Nej. Blacksmith, eller hvad de han hedder. Det er der ikke. Sådan der. Hvad med dig? Hvad vil du bytte? Rotten flesh og... Ja, okay. Rotten flesh og guld. Alle vil have rotten flesh, åbenbart. Papir. Hvad er uendelig? Uendelig. Ja, det krævede også lige noget andet der. Det kunne vi. Ja, det var fordi, det var en enchantment-bog. Det kræver også... Jeg tror, det er Infinity. Men der stod bare uendelig. Det er fordi, jeg satte den på dansk, åbenbart. Nå. Beklager folk. Jeg hopper op og fælder nogle træer. Ja, jeg kommer med nu. Nej, vil jeg prøve lige at tage noget mere korn, så vi kan lave noget mere brød. Og lidt ekstra mad. Sådan der. Men det er lige for, at vi næsten skal prøve at gå tilbage til det der Desert Temple. Ja, det tænker jeg også. Men det kræver lige, at vi har lidt bedre ting at arbejde med. Møjsen. Det er ikke godt, lillebror. Nej, jeg har heller ikke mistet ret meget. Nej. Og vi har, jeg har 6 bøger.
Og vi kan godt tage flere bøger, hvis der er. Der er en, hvad det hedder, en cabin herovre. Vi kan måske kravle ned ad bagefter. Ja. En flagermus. Okay. Men skal vi slå os ned i den der village, eller? Det tænker jeg lidt, men problemet er bare, at det er svært at forsvare os, når der kommer zombier. Det er det. Jeg tror bare, vi skal blive i nærheden af den lige nu. Nå, jeg havde ellers tænkt mig, at du ikke lige tog den der Getting Wood. Nej, hvis du bare lader, det gode ved det er, at jeg har crafting benchen. Den behøver jeg ikke at lave. Jeg kan høre en zombie. Så kom væk. Problemet er, at vi kommer ikke til at finde æbler her omkring lige nu. Nå, også fordi det er, hvad hedder det, spruce woods. Ja, lige præcis. Jeg kan høre flere zombier. Jeg tror, det er en spawner. Okay, jeg er her bag ved dig. Hvor? Her. Bag ved dig. Nå, der. Yes, jeg håber det er dig i hvert fald. Ah. Sådan der. Jeg har noget brød til dig, hvis der er. Sådan. Jeg skal ikke lave... Har du tools? Hvad siger du? Har du redskaber? Nej, det kan jeg lave hurtigt lave i hvert fald. Jeg har en... Nej, du behøver ikke lave til mig, jeg har... Nå, jeg havde ellers lige lavet en pickaxe. Nå, men så giv mig den. Så er det også en af de achievements, jeg ikke får. Sådan der. Skal du have et sværd? Værsgo. Det var det. Det var udenfor. Nej. Ja, jeg har altså mit vindue til at stå åbent, for ellers bliver der 700 grader herinde. Ja, men det er helt i orden. Der er kul derovre, kan jeg se. Smutter lige over snup. Nå, derovre. Ja, jeg kan bare lige se det på afstand. Er du op til fejlen, eller? Nej, jeg er bare god over. Nå, okay. Og 16 GB RAM, så den er udmærket. Ja, det er meget i forhold til mine 6. Har du kun 6 GB RAM? Ja. Ej, Kevin. Det der er 3. Så må du se at få købt nogle flere og skifte dem ud. Ja, men jeg ved faktisk ikke, om jeg kan putte flere i. Det kan også være, du kunne skifte den ud. Ja. Men der er stadig garanti på det her, den her computer. Jeg kender en, der har 8 GB RAM liggende, hvis du kunne have interesse. Nej, det går nok. Der er masser af kul lige her. Jeg begynder jeg skulle lige til at slå det med hånden. Men jeg begynder at finde sten og lave stentools. Ja, og så skal vi... Okay, nej, det var ikke... Det var bare lige nedenunder her. Kom ned. Der er lava her, der er kul, der er jern. Har du... Jeg skal bruge en sten... Der er meget jern hernede, faktisk. Jeg har nok til at lave en. Jeg har faktisk også nok til at lave 2. Sådan der. Der er meget jern hernede, hvis vi kan få noget... vent lidt. Men jeg sætter lige noget lys hernede, så vi undgår... Wow! Det må du ikke gøre, det der, Kevin. Men jeg tror du har lavet en eller anden trappe eller andet. Du skal ikke tro, du skal vide. Ligesom man skal ikke noget andet. Sådan der. Men vi holder det børnevenligt. Ja. Jeg har nogen. Super, men vi skal lave en... Hvis du laver en stenpickaxe, så begynder at samle jern sammen. Wow! Hvad nu? Jeg kommer til at sætte direkte oven på jernen. Ah, men det er lige meget, så bare kom rundt. Der er masser af jern hernede af, hvis du kommer herhen og kigger. Jamen, her. Hvor er du henne? Her. Tak. Jamen, jeg havde tænkt mig at tage det der. Det tror jeg nu. Ja, der er der egentlig rigeligt her. Ja, der er masser af jern der. Det vi har problemer med lige nu, for sådan set, tror jeg, det bliver mad. Så jeg tror lige at gå ud og slagte nogle kaniner. Det gør du bare. Fordi det er faktisk... Hey, kom her! Kom nu her, kanin. Jeg fandt mere kul. Det er godt. Jeg prøver at slå kaniner, og det lykkedes altså ikke særlig godt lige nu. Jeg tror ikke, jeg kan slå kaninerne. Det giver altså et lille problem, hvis vi ikke kan finde noget mad. Det gør det. Wow, han glemte at trykke på ting. Nå. Det er fordi han døde, så gik han helt i baglås. Vi finder ud af det. Stille og roligt.
Der er jo det pumpkins, det kan vi bruge for noget. Der er en grotte herover også. Wow, så skriver de forfra. Nej. Niks. Hver eneste gang det går godt for os, så starter vi forfra. Det kan simpelthen ikke være rigtigt. Og den her gang, der er det ikke gået sådan super. Jo, vi har allerede jern. Jeg har også fundet kød nu. Der er en ko derovre. Nej, det behøver vi ikke engang. Vi behøver ikke at tage køerne. Jeg har mere jern nu. Det kan godt se, det går godt for os. Jeg har... Men vi skal til at forskanse os, eller sådan noget. Det bliver at blive nat nu. Jamen, lukker du ikke bare hullet derop? Jamen, jeg er lige udenfor, så der går lige 2 minutter, inden jeg kommer. Jeg bliver nødt til bare lige at dræbe de Jeg har 19 stykker jern nu. Perfekt. Altså iron ore. Men det er jo godt, så kan vi jo i hvert fald hurtigt komme til at lave noget. Så kunne vi også tage hen og besøge den der lige om lidt, jo. Ja. Jeg har mere nu. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor det var henne, vi fandt grotten. Det var herovre af. Hvor meget jern er der går til? Kevin, hvor er du? Jeg er inde i grotten. Ja, jeg skal lige huske, hvor den er henne. Hvor meget man skal bruge til en armor? Ja. Jeg kan ikke lige huske, du er derinde. Okay, super. Jeg render lidt rundt og går ned og lyser lidt op. Det er fint. Jeg prøver lige at... Spawner. Zombie spawner. Så pas på. Jeg er også løbet. Og den har jeg ikke sat på, jo. Jeg har ikke sat den der på, sådan at jeg kan, så jeg kan høre lyde og sådan noget ting. Nej, hvad hedder det? Subtitles? Ja. Nej, det har jeg på. Men jeg så bare lige, at den begyndte at glemme. Jeg tænkte bare, at jeg skal væk. Sådan der. Jeg har spærret indgangen af. Og så er der noget kul her omkring, jeg lige samler sammen. Så tror jeg bare, vi skal til at smelte det jern, vi har. Men så vidt jeg kan se, kan de ikke komme herned. Det er godt. Jeg passer nu på. Jeg tror, at det, at folk ikke skriver, det betyder, at vi bare fortsætter. Det tror jeg også. Skal jo nok finde de andre på et tidspunkt. Nu er jeg inde med spawneren og har klistret den til med fakler. Det er fint. Mit problem lige nu, det er, at vi har ikke noget mad. Altså, jeg har 5 stykker brød på mig. Okay, jeg har 1 stykke nemlig kun. Nej, det var... Vil du vide, hvad jeg har fundet? Hvad fandt du? Golden apple. Det kan vi lige have hørt. Jeg er i gang med at sætte nogle koteletter over. Det går faktisk meget godt. Vi plejer ikke at være så heldige meget i kælden. Nej, vi plejer at være de mest uheldige til det vi er de første, der dør. Jeg lukker lige af for lavaen nu, så vi ikke... Sådan der. Men det vi skal have fundet for os, vi skal have fundet noget diamant. Det er sådan prioriteten. Er du gået ned der ved vandet? Nej, jeg er lige der ved vores crafting table. Okay. Jeg har ikke forladt den endnu. Så jeg kan finde derhen igen. Og så kommer jeg... Jo, ja, det kan du så. Der. For jeg har kun 27 stykker jern over på mig. Ja, så får jeg sætte dem over. Jeg kan se, du har været nede af nogle af gangene her og finde ting og sager. Ja. Jeg kan høre en zombie. Det er udenfor. Vi er tæt på udgangen. Nej, den kom ind. Hvordan fanden kom jeg fik et chok. Hvordan kom den ind? Jeg dør nu. Nej, du gør ej. Jeg har halvanden tilbage. Ja, så tag æblet, hvis det er den der. Der kommer flere. Du samlede æblet op. Hvordan fanden... Hvordan kommer de ind? De kan ikke komme ind. Jeg tror, de glitcher igennem eller et eller andet. Okay, det er fint. Det er ulden. Sådan der. Du har æblet, værsgo. Kan du køre det? Jeg kan godt høre det, men lad os bare spære det af med alt, hvad vi har. Okay, de glitcher virkelig igennem. Det er snyd. Folk, I ser det her. De glitcher igennem. Skal jeg skrive forfra? Nej. Vi fortsætter. Vi er hardcore. Og du fandt det golden apple, så vi skal nok klare os. Ja, prøv at se, hvor lidt liv jeg er tilbage. Ja. Så lad os bare begynde at dække op der. Sæt flere sten for oven og sådan nogle ting. Bare lige sådan der. Det er snyd! Zombierne. Glitcher. Igen. Vi skal nok... Skal vi ikke... Vi skal nok klare det.
Jeg gider heller ikke starte fra igen. Det skal også slutte på et eller andet tidspunkt, jo. Sådan der. Og der er lidt her til dig, værsgo. Jamen, jeg har kartofler. Og 5 brød. Fint. Og 19 kartofler. Så sæt lige kartoflerne over. Og 14 gulerødder. Du har nok. Og jeg har slet ikke lavet stensvær endnu. Men jeg fik bare et chok, da den bare lige faldt igennem, for jeg Det kan jeg godt forstå. Og så kiggede jeg ind i ovnen, og så kan jeg bare høre, og så vender jeg bare rundt, og så kommer jeg til at Vi har det på knapper. video. Vi har det på video. Heldigvis. Så vi kan bruge det nu, hvis vi taber, så er det på grund af zombierne. Ja. Der snyder. Det er den nemlig. Sådan der. Det var jo ikke det, jeg skulle lave, Christian, for. Jeg skulle lave et sværd, jo. Det var det, jeg manglede. Sådan der. Pind. Ja, tak. Sådan der. 2 sten. Ja, tak. Sværd. Yep. Så skal vi begive os nedad og kigge, eller? Der er masser af kul. Der er masser af kul. Tingene med. Ja, men lad os bare lige... glitchvæggen. Jeg vil ikke høre glitchvæggen til sted. Jeg er hele tiden ræd for, at de glitcher igennem igen. Kan du høre dem? Nej, men... Mit hjerte, det sidder helt oppe i min hals. Jeg er sådan helt... Fjendtlige væsener er på 100%, og jeg kan ikke høre dem. Nej, men og jeg har subtitles til. Ja, jeg har også sådan der. Vand, der løber. Der er jern. Mere jern. Meget jern har du? Jeg har 20 stykker nu. Og der er stadigvæk 11 inde i ovnen. Super. Og jeg har også... lave jerntools. Ja, det jeg tænker, at vi får lavet noget, og så må du gerne lave noget rustning til dig selv. Det vil sige, at du har lidt første prioritet lige nu. Jeg har en jernhak til dig. Super. Og et jernsvær. Jeg har noget kul, så jeg lige over. Du er der. Og der. Sådan der. Så kan jeg klare mig lidt også. Lige hernede og smide nogle... Hvad level er vi på lige nu? Vi er på 60. Vi skal langt ned, hvis vi skal finde noget interessant. Crafting table, yes. Nu er mit spørgsmål, og jeg ved godt, du kommer til at have mig for det. Men spørgsmålet det er ved at blive... Kan jeg vinde? Kan jeg vinde på det kamp? De glitchede ikke igennem. Men der wow. Vi siger bare, det glitchede igennem. Nå, sådan der. Det var dig, der stod for at lukke af. Ja, men jeg har slet ikke lagt mærke til det. Det er du heller ikke. Det jeg godt vil vide lige nu, det er, om det vil blive... Nej, det er stadig mørkt. Jeg har lavet altså lige et kighul. Jeg ved godt, du ikke bruger dig om det, men det vil blive lyst nu. Det er fordi, jeg tænker, hvis vi skal prøve at raide det der... Ja, skal du have en jernøkse? Ja, tak. Men hvis vi skal raide det der, hvad hedder det... Det der tempel. Ja. Jeg tænker, at vi ligger bag dig. Ligger derovre. Kommer der. Yep, tak. Jeg skal lige smide nogle ting, jeg ikke skal bruge mere. Må jeg lave en hjelm, eller skal du have noget? Du laver bare noget beskyttelse til dig selv. Du har første prioritet på det. Og så bliver jeg den første, der bliver sikker. Det er dig stadigvæk. Har du mistet mere liv? Nej. Jeg var nede på 1,5 hjerte. Du var helt nede på land? Ja. Det var det, jeg sagde. Jamen, jeg synes bare, du havde mere. Skal jeg gå først ud? Gerne. Jeg tager lige tingene med. Jeg skal lige bruge... Kan jeg få nogle kartofler?